ASICS Nusa 313. Det her er en løbesko til dig, der gerne vil have en lidt lettere mængdetræningssko, eller en sko til de til lidt hurtigere temperaturer, måske de lidt længere temperaturer. Skoen har altid været kendt som, som en trisko, altså en triathlonsko, men det er sådan en sko, vi i Runners Lab sælger lige så meget til dig, der bare løber. Så du behøver så ikke at være triatlet, selvom den hedder noget med tri. Men er du triatlet, så kommer den jo stadigvæk med de her locklaces, de her elastiksnørbånd, som man har kendt fra de tidligere versioner også. Men skoen i version 13, synes vi fungerer rigtig, rigtig godt. Overdelen er blevet sindssygt lækker. Den sidder virkelig, virkelig godt til foden. Skoen har fået en lidt anden mellemsål, end man kender fra de tidligere versioner. Man har blandt andet fjernet det her dual density stabilitetskil på indersiden, som man kendte det fra tidligere versioner. Så det er altså ikke betegnet som en moderat overpronationssko længere. Men vi synes stadig, at den føles stabil. Og det gør den blandt andet af to årsager. Den ene årsag er, at man har fået det her guidesole-materiale, som er den her lidt fastere, lidt stivere mellemsål, som man også kender det blandt andet fra ASICS EvoRide. Og det gør altså, at skoen føles stabil, selvom den ikke har den her kile på indersiden. Derudover har man sænket droppet en lille smule i skoen, så er du nede i 5 mm hældrop. Det gør altså, at du kommer lidt tættere på underlaget, og dermed også får lidt bedre stabilitet i din landingsfase. Skoen føles markant blødere end en tidligere version, synes jeg. Jeg har tit løbet i Nusan og haft problemer med på lange træningsture, at den simpelthen bliver for hård. Og det er jo tit det, der sker, når du får en sko med lidt lavt drop og en lidt stiv mellemsål, så kan de godt føles lidt hårdere at løbe i på hårdt underlag. Det gør den her bestemt ikke. Og det skyldes altså også, at den har den her full flight foam materiale, som gør den blød og komfortabel, selv på en lang temperatur. Skoen, synes vi, er perfekt til de fleste underlag. Den kan være en lille smule glat. Altså hvis du løber på glat underlag, og det har regnet en lille smule, så kan jeg godt synes, at den her traction nede i bunden, den bliver en lille smule glat. Men det er altså også det eneste kritikpunkt, jeg har af den. Og det er altså også en sko, der er så pæn at se på, og så fed at se på, at det er måske ikke en, man skal have på, når det er allerdårligst vejr. Det er en, man skal ud og flashe, når vejret er godt. Men det var altså ASICS Nusa 313.